ikke interesseret? Jo, selvfølgelig. Det er dig, der ikke... Har I ikke andet femøre og småsten i hovedet? Her kommer jeg med en stor sag. Den største, I overhovedet kommer i nærheden af, og så er I komplet ligeglade. Cigarforretning. Bevares. Men jeg kan selvfølgelig sætte... Nej, nej, Egon for fanden. Nej, sådan var det sgu heller ikke ment det. Vi vil sgu gerne være millionærer. Ikke også, Kjell? Det har vi jo prøvet. Det går bare aldrig. Men hold nu kæft, Kjell, når nu Egon har en plan. Ikke også, Egon? Naturligvis. Selvfølgelig. Hvad er det, Egon? Nej, det bliver aldrig til noget, og ved I hvorfor? Fordi jeg er omgivet af amatører og ignoranter, hundehoveder og hængerøve. Jeg er ingen energi, ingen viljestyrke. Så er der det ene i vejen, så er der det andet i vejen. Pattebørn. Fabler. Ingenting, ikke engang et skiderhul kan du lave. Egon for fanden. Sig stille. Jeg gjorde sig, hvad har jeg til? Sig stille, siger jeg. Jeg er bange til. Sig stille. Jeg trækker dine undskyldninger, dine udflukker, dine åndssvage bemærkninger. Skulle du ikke se komme hjem? Yvonne venter. Yvonne. Altid Yvonne. Fra første dag har jeg måtte høre på dit private pjat og plader. Fra første ferie ikke andet end jammer og jeremiader. Jeg er træt af jer. Træt. Træt til døden.